Ombord på damperen, der hed Duncan, der sejlede nede ved Sydafrikas kyst, sad den berømte elefantjæger Allan Quatermain. Han var på vej hjem efter en opgave, hvor han havde været ude og indfange nogle vilde elefanter. Allan Quatermain sad sammen med sin gode ven John Good, som han tilfældigt havde mødt ombord. De sad og hyggede sig og fik et måltid mad, da en herre kom over til deres bord og sagde: "Goddag, mit navn er Henry Curtis. Undskyld, at jeg forstyrrer de herrer, men jeg hørte kaptajnen sige, at den berømte elefantjæger Allan Quatermain var med ombord, og jeg spurgte, hvem det var, og fik at vide, at det var dem." "Ja," sagde Allan Quatermain, "det er mig, men om jeg er berømt, det ved jeg nu ikke. Men hvad kan jeg hjælpe dem med?" Nu skal de høre, Mr. Quatermain. Jeg søger efter min bror, der for 5 år siden tog til byen Natal, og jeg har intet hørt fra ham siden." "Hvad hedder deres bror?" spurgte Allan Quatermain. "Han kalder sig George Neville," svarede Henry Curtis. "George Neville," sagde Allan Quatermain. "Jo, ham kender jeg da godt. Det var jo ham, der sammen med jægeren Jim tog ud for at finde kong Salomons miner." "Kong Salomons miner?" sagde Henry Curtis. "Hvad er det for noget?" "Jo," sagde Allan Quatermain, "der går sammen om nogle kolossale rigdomme, som skulle findes i nogle grotter. Og det siges også, at dem, der har forsøgt at finde skatten, aldrig er vendt levende tilbage. Men lad mig lige fortælle dem noget meget underligt noget, som skete for flere år siden," sagde Allan Quatermain til Henry Curtis. "Det var aften, og jeg var ved at gøre klar til min første elefantjagt, da jeg pludselig bag mig hører en lyd. Jeg greb min riffel og stirrede ud i mørket. Så hørte jeg nogen sige: Ud af mørket kom en gammel mand kravlende. Jeg løb helt til ham, og jeg kom op og tog ham med ind i mit telt. Den fremmede var helt udmattet. Jeg plejede ham hele natten. Næste morgen slog den fremmede øjnene op og sagde: Jeg er ved at dø. De har været gode ved mig. De har været så gode. Tag det her kort, som jeg har i hånden. Mine forfædre tegnede dette kort for mange 100 år siden. Det er et kort over en skat. Måske de... Mere sagde han ikke. Han var død. Jeg kiggede på kortet. Der var ganske rigtigt skrevet noget. Der stod Kong Salomons vej. Der var tegnet 2 bjerge, og nedenunder stod der tvillingnedgang til minerne. Og vil I være, Mr. Curtis? Jeg har faktisk det kort endnu. Jeg må ærligt indrømme, at dengang lagde jeg bare kortet væk. Jeg havde travlt med at forberede min elefantjagt. Og siden har jeg faktisk ikke tænkt på det. Måske var det også, fordi jeg ikke rigtig troede på historien. Jeg må prøve at finde min bror, sagde Henry Curtis og fortsatte. Vil de lede en ekspedition til minerne, Mr. Quatermain? De skal få det godt betalt. De kan selv bestemme, hvor meget
at de skal have for det. Penge betyder ikke noget. Jeg er en velhavende mand. Og hvis vi finder skatten, deler vi. Ja, det ved jeg ikke rigtig, hvad jeg skal sige til, sagde Allan Quatermain. Jeg må overveje deres tilbud. Men inden damperen var i havn, havde Allan Quatermain taget imod Henry Curtis' tilbud med den betingelse, at Allan Quatermains gode ven John Good skulle med. Ved Sydafrikas kyst ligger byen Durban, og her gjorde de alt klar til ekspeditionen. Allan Quatermain hyrede nogle tjenere. Han købte geværer, krudt og patroner og en masse proviant. Dagen før de skulle afsted, kom der en stor, høj ung indfødt hen til Allan Quatermain og sagde: Jeg hedder Umbopa. Jeg hører, at du skal nordpå. Jeg vil gerne gå med som tjener. Jeg skal ikke have nogen løn. Henry Curtis var lidt mistroisk overfor Umbopa og sagde til Allan Quatermain: Tror de, at det er en, vi kan stole på? Allan Quatermain sagde: Han er jo stor og stærk, men jeg må indrømme, at jeg tror, han kan være en god hjælp at have med. Og så fik Umbopa lov til at drage med. Den næste dag begyndte så den farefulde færd mod kong Salomons miner. En rejse på mange tusinde kilometer. De næste flere dage gik alt godt. Men en aften efter en lang dagsmarch sagde Allan Quatermain: Lyt. Stille. Hvad er det? Sagde John Good. De indfødte blev urolige. Allan Quatermain sagde: Det er en flok vilde elefanter. Vi må være forsigtige. Elefantflokken kom tættere. Pludselig blev John Good meget bange, og inden Allan Quatermain kunne gøre noget, skød John Good på en af elefanterne. Den elefant, som John Good skød mod, blev kun såret. Allan Quatermain råbte: Pas på! Pas på! Søg dækning! Den elefant, som John Good havde såret, kom styrtende hen imod ham. Han løb af, hvor han kunne. Men pludselig snublede han og faldt om på jorden. En af de indfødte, som hed Kiva, sprang ind imellem den rasende elefant og John Good. Kiva kastede sit spyd. Spydet strejfede elefantens snabel. Med en brøl greb kæmpeelefanten med sin snabel Kiva og slyngede ham rundt i luften. Uden at betænke sig et øjeblik, tog Allan Quatermain sin store elefantriffel og fyrede. Kæmpedyret faldt om på jorden. Alle løb hen for at se, hvad der var sket med Kiva. Han er død, sagde John Good. Han døde for mig, for at redde mit liv. Men pludselig bevæger Kiva sig. Det viser sig, at selvom Kiva har været ude for en hård medfart, er der ikke sket ham. Og alle bliver enige om at slå lejr for natten. De havde nu været undervejs i flere måneder, og de var nu nået til den frygtede ørken, som de skulle igennem. De gjorde holdt, og Allan Quatermain sagde: Nu hviler vi os og venter til det bliver aften. Det er klogest at starte om aftenen, når vi skal igennem ørkenen. Der er det jo køligere på det tidspunkt. Ved aftenstid fortsatte ekspeditionen på den pinefulde vej.
Hele natten travede de fremad. Ved solopgang så de en klippe, som de slæbte sig hen imod, for at få den smule skygge, som klippen gav. Næste aften tog de afsted igen. De havde ikke gået langt, før Allan Quatermain blev urolig. Han sagde, jeg er bange for, at vi kommer ind i en sandstorm. Og inden nogen kunne gøre noget som helst, kom sandstormen med rasende fart. Dæk ansigterne så godt I kan, råbte Allan Quatermain. og sørg for, at der ikke kommer sand i vores vanddunke. Sandstormen varede helt til næste morgen, hvor den stillede alt. Solen stod op og skinnede fra en skyfri himmel. Ekspeditionen gjorde holdt, men der var ikke nogen skygge at hente nogen steder. Det var værre at sidde i solen end at trave videre. Så om eftermiddagen begav de sig igen på vej. Pludselig stopper Allan Quatermain og råber hen til Henry. Stands, Henry! Stands! Gå ikke videre! Henry Curtis standser. Lige foran sig ser han en giftig kæmpe skorpion, der lyder skud. Den giftige kæmpe skorpion er færdig. Det var Allan Quatermains gevær, der lød. Turen gennem ørkenen var på 200 kilometer. Da den tredje dag var gået, var deres vandbeholdning brugt op. De havde ikke en dråbe vand mere, og tørsten blev værre og værre. Efter de havde gået et par timer næste dag, råber Henry Curtis pludselig. Vand? Nej, der er pragtfuldt. Der er vand. Jeg kan ikke se vand til vand. Men der var ikke noget vand. Allan Quatermain gik hen til Henry Curtis og sagde, nej, min kære ven, her er intet vand. Og det må du undskylde, sagde Henry Curtis. Ja, jeg må vist have set syner. Men lige med et råber den indfødte Umbopa. Jeg kan lugte vand. Jeg kan lugte vand. Vandet er derovre. Og peger på en lille høj. Umbopa løber derover og klatrer op på højen. Og pludselig råber han. Her er vand. Her er vand. Ingen tænkte på, hvordan der var kommet vand på dette besynderlige sted. Men uden dette herlige vand havde de ikke klaret sig igennem dagen. Nu var alle friske igen, og de drog videre. Den næste dag om eftermiddagen var de kommet igennem ørkenen. Og pludselig råber Allan Quatermain. Se der fremme. Det er Tvillingebjergene. Hertil er den gamle kort altså rigtig. Vi er på rette vej, venner. Og jublet brød ud. Det varede ikke længe, før de stod ved foden af bjergene. Og nu begyndte en anstrengende rejse med at klatre over bjergene. Allan Quatermain klatrer forrest. Pludselig snubler hans ene fod, og han ryger ned ad bjergsiden. Allan Quatermain kæmper en desperat kamp for ikke at ryge helt ned i afgrunden. Han ryger ud over bjergsiden, og han når lige fat i en gren. Og der hænger han og kigger langt ned i dybet. Pludselig høres en hvislende lyd. En kæmpe kvælerslange var på vej
hen mod Allan Quatermain. Allan Quatermain hænger hjælpeløs i greben og ser slangen komme nærmere. Lige med et høres en lyd. Det var et spyd, der hvinede igennem luften. Allan Quatermain åndede lettet op, og lige oven over ham står Umbopa. Det var Umbopas spyd, der med stor sikkerhed havde ramt kvælerslangen. Allan Quatermain blev hjulpet op, og de fortsatte. Det tog dem 3 dage at klatre over Tvillingebjergene. Det viste sig, at det ene af bjergene var en vulkan, og da de var på vej ned på den anden side, begyndte bjerget pludselig at ryste. Allan Quatermain råbte: Vi må skynde os det sidste stykke. Vi må se at komme ned, inden vulkanen går i udbrud. De skynder sig ned, og lige inden de når foden af bjerget, høres en kæmpe eksplosion. Vulkanen var i udbrud, og brændende lava og sten vælter ned ad bjergsiden. Alle nåede i sikkerhed, og de stod nu i en dejlig grøn dal, hvor de slog lejr ved en flod. Nu kunne det være dejligt med et forfriskende bad, sagde Henry Curtis, og gik ned til floden og hoppede i. Længere nede af flodbredden glider en krokodille lynløst i vandet. Henry Curtis svømmer rundt. Han har ikke set krokodillen, som nærmer sig. Pludselig får han øje på den og svømmer ind mod bredden, samtidig med at han råber hjælp. Allan Quatermain griber sit gevær og styrter ned mod floden. Krokodillen er nu så tæt på Henry Curtis, så alt håb ser ud til at være ude. Krokodillen gør klar til angreb. Så lyder Allan Quatermains riffel. Krokodillen er død, og Henry Curtis kommer skrækslagen op af vandet og takker Allan Quatermain, fordi han havde reddet hans liv. Og sammen går de tilbage til lejren. Lidt senere stod John Good og barberede sig. Han havde hængt et spejl op på et træ. Pludselig høres en hvinende lyd. En stor kniv for tæt forbi John Goods hoved og sad fast i træet lige ved siden af spejlet. Alle i lejren stivnede. De var omringet af en flok krigeriske indfødte. En af de indfødte trådte ind i lejren. Han havde en stor fjer i et bånd i panden. Han bar et farvestrålende kæmpe skjold, og i hånden havde han et spyd. Allan Quatermain gik hen til ham og sagde: Vi er fremmede, men fredelige mænd. Vi kommer med fred. Den indfødte sagde: Jeg hedder Infados. I er i kukuanernes land, og her skal alle fremmede dø. Det er kongens lov. Alle blev taget til fange og ført til de indfødtes landsby. De kom ind i landsbyen og blev ført frem for kongen, som sad på en stor trone. Kongen sagde: Jeg er kong Tvala. Hvorfra kommer I hvide mænd? Og hvad søger I? Allan Quatermain trådte frem og sagde: Vi kommer langvejs fra og søger efter en ven.
kongen kiggede med et ondt blik på Allan Quatermain, så rejste han sig og løftede begge sine hænder i vejret, og alle de indfødte råbte. Så sagde kongen, mit folk har dømt jer til døden. Indfødtes råb betød død over de fremmede. Allan Quatermain sagde til kong Tvala, hvis du så meget som rører en af os, så skal min hule stav her dræbe dig. Og så viste Allan Quatermain kongen sin riffel. Kongen grinede. Du skal være den første, der dør. Alle de indfødte hævede deres spyd og sættede på Allan Quatermain. Kong Tvala sagde, tag din hulestav med dig og gå ind i den indhegning derhenne. Allan Quatermain gik hen mod en stor rund indhegning, der var lavet af kraftige bambusrør. Det var nærmest et kæmpestort bur. Allan Quatermain blev tvunget til at gå inden for indhegningen, og de indfødte lukkede indhegningen, så Allan Quatermain ikke kunne slippe ud. Og så lød trommerne. Da trommerne havde lyttet, hørte Allan Quatermain bag sig en anden lyd. En løve var lukket ind i buret. Allan Quatermain vender sig forsigtigt om og står ansigt til ansigt med en stor løve. Allan Quatermain går forsigtigt tilbage. Løven bliver urolig. Allan Quatermain har fingeren på aftrækkeren. Så gør løven klar til angreb, og i et kæmpe brøl ringer den frem mod ham. Allan Quatermain hæver sin riffel og fyrer. Kæmpedyret falder om på jorden og er død. De indfødte bliver urolige og bange. Den hule stav kunne virkelig dræbe. Kong Tvala bliver selv bange og siger, luk den hvide mand ud. Allan Quatermain blev lukket ud, og ekspeditionen blev inviteret til at overnatte i landsbyen. Det blev aften, og i en af hytterne sad Allan Quatermain, Henry Curtis, John Good og Umbopa. Udenfor var de indfødte begyndt på en vild dans. Det blev voldsommere og voldsommere. Indfødte dansede om et kæmpe bord. Den indfødte kukuaner, ham der hed Infados, kom forsigtigt ind i hytten til Allan Quatermain og de andre og sagde, I skal være forsigtige. Det er en heksedans, der foregår derude. Allan Quatermain sagde, hvordan kan det være, at du kommer og fortæller os det? Jeg troede, vi var fjender. Nej, sagde Infados og fortsatte. Kong Tvala er en grusom konge. Da Infados sagde dette, skete der noget mærkeligt. Umbopa rejste sig, og med et ryg rev han sit bælte af. Og det klædningsstykke, som Umbopa bar, faldt af, og han stod med helt bar overkrop foran dem. Se her, sagde Umbopa. kender du dette tegn, Infados? På Umbopas mave var der tatoveret en slange. Forbløffet
stiger en faders på tegnet, og så kaster han sig på knæ foran Umbopa og råber: Konge, konge, du er vor rigtige konge. Allan Quatermain og de andre ser meget overrasket ud, og de får så forklaringen. Det viste sig, at for mange år siden blev der født 2 drenge. Det var tvillingebrødre. Men i kukuanernes land var det dengang skik at lade den sundeste og største af tvillingerne leve. Den anden måtte dø. Men de 2 drenges mor kunne ikke få sig selv til at lade den ene af de 2 dø. Så derfor skjulte hun den ene, ham der skulle dø, og det var Tvala. Og så lod hun den anden blive konge. Den anden søn styrede landet i mange år og fik selv en søn, og det var Umbopa. Da Umbopa var cirka 4 år gammel, dukkede Tvala pludselig op i landsbyen med en hær og gjorde oprør og dræbte sin bror, Umbopas far, og gjorde sig selv til kongen. Moren og den lille Umbopa flygtede op i bjergene, og ingen havde set dem siden. Uden for hytten var heksedansen stadig i gang. Allan Quatermain og de andre gik uden for hytten. Her så de et uhyggeligt syn. Et mærkeligt væsen. En ældgammel kone, som nærmest lignede en abe. Hendes hoved var skadet, og hendes hænder var som klør. Hvem er hun? Spurgte Allan Quatermain, og min fader sagde: Det er den onde heks, Gagul. Dansen blev vildere og vildere. Og den onde heks dansede hen imod Allan Quatermain og de andre. Vær på vagt, hviskede Allan Quatermain. Den uhyggelige skabning danser hen mod os. Pludselig standser den onde heks foran Umbopa og råber: Dræb ham! Dræb ham! Jeg kan lugte, at han er ond. Han er fuld af onde tanker. Hvis vi ikke dræber ham, vil han slå dig ihjel, kong Tvala. Alle de indfødte hævede deres spyd, men med en lynhurtig bevægelse havde Allan Quatermain sin pistol i hånden og sigtede på kong Tvala og sagde: Hvis I rører Umbopa, så er du en død mand. Kong Tvala løftede hånden, og alle krigerne sænkede deres spyd. Kong Tvala sagde: I er mine gæster, og derfor skåner jeg jer. I morgen skal I overvære en anden dans. Det er en glædesdans. Og så gik hver til sit. Senere på aftenen kom en faders ind i hytten, hvor Allan Quatermain og de andre var. En faders kom sammen med flere høvdinge. Han ville vise dem Umbopas tatoverede slange. Umbopa tog sit klædningsstykke væk fra brystet. De så den hellige slange. Kan I se, hvad jeg sagde? Det er vor retmæssige konge, sagde en faders til høvdingene. En af høvdingene sagde: Det kan være en, der prøver på at bedrage os. Lad de hvide mænd give os et tegn, et eller andet bevis på, at det er sandt. Nu var Allan Quatermain og de andre jo lidt på den. Hvordan skulle de kunne finde på noget, sådan lige i en fart? Så hviskede John Good til Allan Quatermain: Jeg har det. Og så løb han hen til sin bagage og rodede efter noget ganske bestemt. Frem af sin bagage tog han en lille lommebog, hvori der også var en kalender. Se her, sagde John Good til Allan Quatermain og pegede i kalenderen. Se, i morgen
er det den 4. juni, og her står, at i morgen bliver der total solformørkelse. Sig til dem, at i morgen vil vi slukke solen. Allan Quatermain vendte sig om mod høvdingene og sagde, vil I være tilfreds, hvis vi i morgen middag slukker solen? Slukker solen? Sagde den største af høvdingene. Hvis I gør det, vil vi tro jer. Og så aftalte de, at Allan Quatermain og de andre skulle flygte, når solformørkelsen kom. Og så ville høvdingene i mellemtiden samle en masse krigere, og alle skulle så mødes ved en nærliggende høj. Næste morgen skulle Allan Quatermain og de andre overvære glædesdansen. De sad nu alle sammen med kong Tvala foran kongens hytte. Ved siden af kongen sad den onde heks Gagun. Med en håndbevægelse gav kong Tvala ordre til, at dansen kunne begynde. Frem dansede nu en masse unge piger. Dansen blev også kaldt pigernes dans. Kong Tvala sagde til Allan Quatermain, Hvide mand, hvem af pigerne synes du er den smukkeste? det var svært, men Allan Quatermain sagde, ja, de er jo søde alle sammen, men hvis jeg skal vælge en, så tror jeg nok, at den smukkeste er hende den pige der med det røde skørt, Det synes jeg også, sagde kong Tvala og fortsatte. og derfor skal hun dø. Sagde den onde heks. Dø skal hun. Dø skal hun. Skal dø. Hvad er det, I siger? Hvorfor skal hun dø? Sagde Allan Quatermain. Kong Tvala sagde. Hvert år kræver guderne et offer. De vil have den smukkeste pige. Får de ikke det, vil ulykke og død falde over landet. Derfor skal hun dø. Vagter, grib hende. Det kan jeg godt sige dig, kong Tvala. Hvis I dræber den pige, så lader jeg forbandelse hvile over dit land. Jeg vil simpelthen slukke solen. Nu er jeg advaret. Allan Quatermain kiggede op mod solen for at se, om der var ved at ske noget. Det var der. Solformørkelsen var nu i gang. Så pegede Allan Quatermain op mod solen og sagde, se selv, hvad der er ved at ske. Og for det hele skulle lyde meget dramatisk, råbte Allan Quatermain en masse uforståelige ord. Sole sille, særlig sol. Sole sille, særlig sol. Han forstod dem ikke engang selv, de ord han sagde. Han ville have, at det skulle lyde som trylleord. Imens Allan Quatermain råbte disse herlige ord, blev det mørkere og mørkere. En stønne af rædsel hørtes fra de indfødte. Nogle stod helt lammet af skræk. Andre kastede sig på knæ og råbte højt. Panikken bredte sig, og det benyttede Allan Quatermain og de andre sig. Uden nogen så dem, og i ly af mørket flygtede de. Og de tog pigen, som skulle have været dræbt, med sig. Heldigvis kendte en faders alle stier, og da solformørkelsen var ved at være overstået, nåede de alle den høj, hvor de havde aftalt at skulle mødes med høvdingene. Høvdingene og deres kriger var der allerede, og nu troede de på, at Umbopa var deres retmæssige konge, og de hyldede Umbopa. Næste dag sendte kong Tvala en hær ud for at fange Allan Quatermain og de andre. Sammen med høvdingene og alle deres kriger havde Allan Quatermain og de andre allerede forskanset sig på højen.
og de var nu klar til at møde kong Tvalas hær. Det varede ikke længe, før kong Tvalas hær var inden for rækkevidde, og kampen begyndte. Kugler, spyd og sten farede gennem luften. Efter et stykke tid blev kong Tvalas hær drevet på flugt, og Allan Quatermain og Umbopa og alle de andre drog nu ned mod kong Tvalas landsby. Da de nåede landsbyen, råbte Umbopa: Luk portene op. Jeg hedder Umbopa og er kukuanernes konge. Portene blev hurtigt slået op, og alle marcherede ind. Umbopa gik hen til Tvalas hytte. Tvala kom ud og sagde: Du, kong Umbopa, hvad har du tænkt dig, at der skal ske med mig? Umbopa sagde: Du dræbte min far. Du skal selv dø. Så kræver jeg kukuanerkongernes ret til at dø i kamp. sagde Tvala og fortsatte: Jeg vil kæmpe til døden, og jeg vil kæmpe mod ham der. Tvala pegede på Allan Quatermain. Er du fej, hvide mand? Tør du ikke kæmpe mod mig? Fej, sagde Allan Quatermain. Ingen skal kalde mig fej. Umbopa sagde: Kæmp ikke, hvide bror. Du har kæmpet nok. Og jeg vil blive meget ked af det, hvis der skulle ske der noget. Jeg vil slås med ham, sagde Allan Quatermain. De fik hver en økse og et skjold, og kampen på liv og død begyndte. De gik rundt om hinanden med løftede økser. Pludselig for Tvala frem og huggede. Men Quatermain sprang lynhurtigt til side. Tvala huggede igen. Slaget ramte Allan Quatermains skjold, og skjoldet blev flænset og røg ned på jorden. Tvala hugger igen, men Allan Quatermain når lige at dukke sig, og i det samme svinger Allan Quatermain øksen, og et dødeligt hug rammer Tvala, der falder om på jorden. Allan Quatermain er godt udmattet og har nogle snitsår. Han går ind i en af hytterne, og Fulata, det hed den unge pige, som de havde reddet, begyndte at se på de sår, som Allan Quatermain havde fået under kampen. Efter et par dage var Allan Quatermain frisk igen, og alle var nu ivrige efter at komme videre til kong Salomons miner. Umbopa tilkaldte heksen Gagul og sagde: Vi har hørt, at du kender vejen til kong Salomons miner. Ja, det er også rigtigt. Kun jeg kender vejen til kong Salomons miner. Men jeg siger det ikke. Jeg siger det ikke. Umbopa hævede sit spyd mod Gagul og lod det langsomt nærme sig hende. Så råbte hun: Du må ikke dræbe mig. Du må ikke dræbe mig. Jeg skal nok vise vej. Og det varede ikke længe, før ekspeditionen igen var på vej mod kong Salomons miner. Efter 3 dage var de fremme. Der hvilede en uhyggelig stemning over stedet. De fulgte efter den gamle heks. De kom ind i en sort hule. De tændte deres fakler og gik forsigtigt fremad. De gik i meget lang tid. Så kom de
til en stor klippevæg. De gik hen mod væggen. Gagul sagde, Her er indgangen til skatkammeret. og pludselig begyndte en kæmpe klippeblok langsomt at hæve sig. Indgangen til skatkammeret lå lige foran dem. Hvordan havde Gagul båret sig ad med at få løftet den klippeblok, tænkte Allan Quatermain ved sig selv. De gik ind i en grotte. Pludselig falder den unge pige Fulata. Jeg trådte forkert på foden, sagde hun. Jeg kan ikke gå længere, I må gå videre uden mig. De gav hende en fakkel og gik så dybere ind i grotten. Lige med et så de et syn, der fik blodet til at hamre i deres hjerter. Lige foran dem var der 3 store kister. Den ene var fuld af gamle guldmønter, og de andre var propfulde af meget store diamanter. Gagul sagde med et hæst grin. Ja, tag nu så mange diamanter, som I vil. Alle jublede. De begyndte at grave i diamantbunkerne. Fantastisk, sagde Allan Quatermain. Men hvad var det? Pludselig opdagede Allan Quatermain, at heksen var væk. I det samme lød der et skrig. Det var Fulata, der råbte. Men de hørte også en anden væsende røst. Tror du, at du bestand til mig? Nej, slip mig, eller ja. Allan Quatermain og de andre løb alt, hvad de kunne, hen for at hjælpe Fulata. Da de var tæt på, så de en kniv glinte, og Fulata faldt op på gulvet. Selvom hun var hårdt såret, holdt hun stadigvæk fast i heksen. Langsomt begyndte den tunge klippeblok at glide nedad. Klippeblokken var nu kun et stykke fra jorden, da det lykkedes Gagul at slide sig løs af Fulatas tag. Og heksen kastede sig ned og kravlede som en orm alt, hvad hun kunne, ind under klippeblokken for at slippe ud. Men nej, det var for sent. Klippeblokken gled ned over hende og maste hende til døden. Nu var de andre nået hen til Fulata. Til alt held viste det sig, at selvom Fulata var hårdt såret, ville hun overleve. Nu stod de der, levende begravet. Den store klippeblok havde spærret den eneste vej ud fra skatkammeret. Og den eneste, som vidste, hvordan klippeblokken skulle åbnes, var heksen Gagul. Og hun var jo død nu. Da der var gået et langt stykke tid, hvor de tavse sad og kiggede på hinanden, sagde Henry Curtis pludselig, men ved I hvad? Der må være ild herinde. Der må være luft. Ellers så ville vi jo være kvalt nu, og vores fakler ville have været gået ud. I over en time undersøgte de omhyggeligt væggen og gulvet. Lige med et råber Allan Quatermain. Kom herhen! Kom herhen! Prøv at holde hånden over her. Ja, lige der, ja. Kan I mærke det? Der kommer luft op. Prøv at høre. Allan Quatermain trampede. Der lød en hul lyd. De fjernede noget jord. Og de fik øje på en ring i jorden. De greb fat i ringen og trak til. Der var noget, der gav sig. Og
Pludselig åbner der sig en lem. Det er en lem i jorden. Og se, der er stentrin, der fører nedad. Inden de gik, tog de alt, hvad de kunne bære af diamanter. Og så gik de ned af stentrapperne. De kom til en mørk tunnel, som de gik ind i. Da de havde gået et stykke tid, hørte de lyden af en rendende flod. En underjordisk flod. Vi må svømme for livet, sagde Allan Quatermain, og de hoppede i floden og svømmede. Alle var nu ved at være godt trætte, da Allan Quatermain pludselig råber, se, derhen, der er lys. Det er dagslys. Og alle får fornyede kræfter og svømmer til. Inden længe er de igen ude i det fri og får øje på et bål. Og hvem var det, der stod derhenne? Det var Umbopa. Umbopa blev meget glad, da han så Allan Quatermain og de andre. Og han blev særlig glad for at se den unge pige Foulata. Og sammen tog alle tilbage til Umbopas landsby. Efter cirka 10 dage i landsbyen ville Allan Quatermain, Henry Curtis, John Good og resten af ekspeditionen tilbage til det land, som de var kommet fra. Umbopa holdt en stor afskedsfest, og næste dag drog Allan Quatermain og de andre afsted. De tog ikke helt den samme vej hjem. Efter 3 dage kom de til en lille lysning i junglen, og der var en enkelt lille hytte. De gik forsigtigt hen mod hytten. Ud af hytten kom en hvid mand. Han havde en stok i hånden, og han haltede. Jamen, det er jo min bror George, sagde Henry Curtis. Henry, sagde George, og de 2 brødre faldt hinanden om halsen. Hvad laver du her, sagde Henry Curtis. Her midt i junglen. Jo, ser du, sagde George. For 2 år siden var jeg på vej til kong Salomons miner og nåede helt frem til bjergene. Men så skete der det, at jeg fik en klippeblok over foden, så den brækkede. Og så har jeg boet her siden. Et halvt år senere nåede ekspeditionen så endelig hjem, og George var med dem. Diamanterne, som de havde taget med, delte de. Det viste sig, at diamanterne var mange penge værd på grund af deres størrelse og skønhed. Allan Quatermain og de andre var nu rige folk. Og her slutter historien om kong Salomons miner.